Hvor fører den her røde løber hen? Det er eddermame spændende. Svend! Hold kæft, hvor jeg har fat. Det er helt vildt. Svend! Aha. Der er du. Nå, lige et øjeblik. Lad mig lige gøre det igen. Jeg har en cigaret i hånden. Okay, vi gør det igen. Så er vi klar. Svend! Og der er du. Hej. Hej. Tak for i går. Så lad os gøre det igen. Vi mødes dernede. Okay. Jamen, lad os gøre det igen. Yes. Jo, og skynd dig lidt, Sonny, ikke? Så er vi klar. Aha. Tak for i går. Hej, morgen går det. Godt at se dig. Ja, lige måde. Tak fordi du kom.